Andreas Parsum, reporteren, der står her i metroen fra Christianshavn på vej ind til Kongens Nytorv, hvor der i dag her, den travleste dag i juleshoppingen, bliver smadret designervaser, kørnervaser, som der har været en, det er en reaktion mod overforbrug og hysteri. Fordi at den her vase, den har simpelthen udløst nærmest slagsmålslignende situationer rundt omkring i det danske land. Vi er på vej til Kongens Nytorv. Hvad er det, du vil smadre? Jeg vil også gerne smadre en lille kælervase. Jeg vil bare ikke filme så meget. Så jeg er lidt i tvivl om. Kan I fortælle, hvad er det, der sker herinde? Der bliver smadret nogle kælervaser. Ja, fordi det startede lidt som en joke, men så har den fået rimelig meget omtale omkring det. Og så... Der er en til! Ja! Er det også kæler? Nye klasse for sidste. Der er en, der startede. Hun er lidt mere inde i det. Altså... Du har fået en mail. Ej, det var Dina Dinesen, som jeg kender gennem altså aktivisme og vennekreds, havde lavet en event, jeg tror det er 2 måneder siden eller sådan noget, hvor der var sådan lidt kedeligt eller et eller andet, og så havde hun faktisk fået en af de små i gave, tror jeg det var. Og så havde hun lavet en event, der hed Smadre Kælervaser på Amager Strand. Jeg har fået den, lol, skal vi smadre den, ikke? Og jeg tror det var sådan, der var inviteret 30 mennesker.
Og så var eventen åben, fordi det gjorde vel ikke noget, at man lige inviterede sine venner også. Og så ved jeg ikke, hvornår den første infiltrator kom derind, men så, altså, og det startede med grim vase, vi smadrede den lol på Amager Strand med et bat. Så var der en eller anden person, der, og jeg ved ikke, hvordan, jeg har ikke sådan helt fuldt, altså nu er det jo, nu har der været meget, og jeg ikke kunne holde styr på det hele, men det var noget med, der var en eller anden, der sagde, ej, hvis man nu donerede den til folk, der ikke har råd til kælervaser, ikke? Altså prøv lige at overveje, de flygtninge, der sidder og godt vil have kælervaser, og folk indser jo ikke, at altså jeg ved ikke, der er folk, der tænker, virkelig tænker sådan, nej, det er et billede på de unges overforbrug. Altså jeg tror ikke helt, de ved, hverken hvem Dina eller resten af dem, der ligesom var med, er, fordi altså joken var, altså det var bare sådan en fucking joke, og så blev det bare sådan, at der var folk, der tog det alt for alvorligt. Og så var det jo lidt sjovt at sådan køre den videre, eller sådan, jeg tror, og men hele pointen med det her er vel bare, som jeg ser det, og det man kan lære af den her ret ongoing, lange performance, der er jo lige kulmineret her, og måske slet ikke er færdig, der kommer flere. Men det man har fået ud af det, det er jo det her med at se den her kampgejst, den her medmenneskelighed, der opstår, når man tror med at smadre dansk kunsthåndværk, som de kalder det. Altså, den viser sig ikke sådan helt vildt meget ellers, men den er der jo. Der er jo gejst. Vi har jo lyst til at hjælpe andre mennesker. Det kan man jo se, når man tror med det her, så kommer det frem. Og hvis vi nu bare kanaliserede det der, så kunne vi jo lave en revolution. Altså, og så var der jo os, der sad her og havde ondt af i røven, fordi vi bare gik op i at smadre vaser. Og så var der dem, de gode mennesker, som faktisk gik ud og ændrede samfundet. Og det synes jeg, altså det kan godt være, at det bare er en vase med guldstriber, men den har også et hjerte af guld, og den har virkelig bragt folk sammen. Det kan man jo se. Så nu venter jeg bare på, at de her mennesker organiserer sig. Der er også en af mine veninder, der har oprettet en gruppe, som hjælper folk. Altså hun har addet alle mennesker, der er kommet med de her forslag, og så skal de bare i gang. Jeg glæder mig til at se suppekøkkenerne og shelterne og det hele springe frem i den nærmeste fremtid. Altså det er jo det, det har rejst i folket. Noget, man aldrig har set før, end de står sammen nu. Og så kan vi sidde her, os antifascister, og græde lidt over, at vores vaser, som vi smadrede, det var ikke særlig godt. Og så sidder vi bare der, og så bliver vi overhalet med fuld styrke folk, der vil folk det bedste. It's time to face your final destiny. It's Christmas at Ground Zero. There's panic in the crowd. We can dodge debris while we trim the tree underneath the mushroom cloud. I can tell you something about that last kid here. What happened in here? I'm an artist from Mongolia. I came here for support this action against the odd ones. This they call it fashion fascism, decoration fascism. So I just interested in this action because I think it's very dangerous way to express self. So I'm not so good talking English, so just enough. I'm enjoying it very much. I got one piece. I'm gonna make art from this piece. And thank you. Well, big day is only a few hours away now. I'm sure you're all looking forward to it as much as we are. You might hear some reindeer on your rooftop, or Jack Frost on your windowsill. But if someone's climbing down your chimney, you better load your gun and shoot to kill. Oh, it's Christmas at Ground Zero, and if the radiation level's okay, I'll go out with you and see all the new mutations on New Year's Day. It's Christmas at Ground Zero. Now the missiles are on their way.
Ja, det var Kørner vasesmadring foran Kæler vasesmadring foran magasinen her lige på den store juleindkøbsdag. Der er gang i den inde på centralhjørnet, julekuglerne dingler, og Christiania TV ønsker alle vores seere en rigtig, rigtig glædelig jul og et godt nytår, og lad os smadre noget mere i det, der kommer. God jul.